mødt flere, der alle sammen har haft en ene eller anden relation til Harald Nielsen og Rudi, og det har de mennesker, vi skal møde nu, også. Jeg ved, de har revet dagen ud af kalenderen for at kunne være her i god tid, selvom det er mennesker, der er efterspurgt og kunne være mange andre steder lige nu, og måske endda tjene pokkers masse penge på at være andre steder. De er med til at være hos os her på Harald og Rudis dag i Frederikshavn. Mine damer og herrer, her kommer Kent og Hilde Heick. Og jeg forsøger lige at tage den her ud. Det plejer jeg folk til. Det går nu nogenlunde. Fordi jeg skal lige have en lille snak med jer. Fordi I ikke kun her på grund af jeres talent inden for showbusiness. I er her også, fordi I er også gamle, forstår jeg, venner. Vi er gamle, ja. Hilda, I er gamle venner af Harald og Rudi. Det er. Hvordan gik det til? Jamen, det er jo sket, fordi Kent spillede indendørs fodbold med Harald. Og derved så udviklede der sig et venskab, som har gjort, at vi har kendt hinanden i rigtig mange år. Var det indendørs fodbold, Kent? Ja, godeste. Ja, men vi spillede sådan med et journalisthold. Og jeg har faktisk en lille sjov historie, fordi på et tidspunkt var vi nede i ved Gardasøen, hvor vi boede i Præm Elkjærs lejlighed. Og så skete der det, at vores bil var brændt sammen, og vi skulle hen til et værksted. Så siger Præben, det er nok godt, at jeg kører med jer derhen, fordi så bliver den repareret lidt hurtigere. Men mens vi så sad og ventede på bilen på en fortorvsrestaurant, så kommer kokken op og skulle hilse på Præben, fordi han var stor fodboldfan. Og så siger han, vi har haft mange gode fodboldspillere fra Danmark heroppe igennem tiden, men den største af dem alle sammen, det var Nielsen. Jeg sagde han det. Og han kunne lige præcis de sekunder, de minutter og sekunder, hvor Harald scorede de afgørende mål. Det var en Verona-mand, der sagde det. Han var godt nok for Verona, ikke? Men, ja. Men Bologna havde også en stor plads. Ja, det er geografisk tæt på. Ja, det men kan man Verona er jo ellers et sted, hvor de i dag, når Elkjær kommer ind på stadion, samtlige 40.000 rejser sig ved det her ham som borgmester. Ja. Men lige her, der var Nielsen størst. Og så sker der jo altså det, at jeg kommer til at fortælle ham, at jeg faktisk hver tirsdag spiller fodbold med Harald. Og fra det af, så var stemningen helt anden. Altså Preben, han kunne passe sig selv. Jeg fik kindkys på begge kinder, og jeg skulle skrive en autograf til ham, og så måtte jeg love, at jeg hilste Harald, når jeg kom hjem. Og bilen blev lavet. I en far. Ja, det gjorde den. Hilda, jeg tænker på, giv din kone mikrofonen. Ja. Jeg tænker på, at du havde formentlig ikke nogen relation til fodbold, udover manden løb rundt hver tirsdag. Overhovedet ikke. Og så møder du Harald, men du møder også Rudi. Jeg møder også Rudi. Og så kommer man jo ind i det på en eller anden måde, og får hjerte for dig på en eller anden måde. Jamen altså, det er jo en vidunderlig familie at møde, fordi de har så meget kærlighed til os for andre mennesker. Mm. Jeg var egentlig sådan generet over at skulle lære dem at kende, og jeg tænkte, det er sådan nogle. Altså, som folk nu siger, at det er kendte mennesker, og sådan følte jeg det også. Men man er jo blevet favntaget også af børnene, og det er jo dejligt, fordi så vores Annette er jo også bedste venner med Heidi i dag og Henrik. Så det er jo vidunderligt. Og jeg kan fortælle dig, at Harald har faktisk altid sunget for os, når vi har haft fest. Mm-hmm. Harald sang O Sole Mio. Og han havde paryk på, og han var simpelthen vidunderlig til festerne. Ja. Ja. Og du bekræfter, når du taler om familien, det lige bitte kig, jeg fik ind, når jeg som sagt mødte Harald i supermarkedet. Et magisk ukrukket menneske skulle man lede længe efter. Rigtigt. Og det er I også søde og ukrukket, og I kan komme her på dagen for at fornøje os med jeres evner inden for showbusiness. Tak for det. Ordet er jeres. Tak skal du have. Ja, det er jo selvfølgelig trist, at Harald ikke selv oplever den her dag i dag. Men jeg tror, han sidder et eller andet sted og glæder sig over, at alle I er samlet her for at hylde ham og tænke på alt det, han gjorde. Både i fodboldens verden, men også for alle os andre. Så, Og vi har tænkt meget på, hvad skulle vi spille ved sådan en lejlighed som det her? Og det skulle selvfølgelig være noget, som på en eller anden måde havde relation til Harald og Rudi, og den tid, som var den store tid for Harald som fodboldspiller, og for deres kærlighed. Og vi har
synes selv, vi har fundet lidt. Fordi der var på samme tid, som Harald var stor stjerne, en af de største overhovedet, der var en gruppe her i Danmark, som også var temmelig stor. Det var nu så indkapslet til kun at være i Danmark. Det var ikke ligesom Harald, han bredte sig ud over hele verden. Men der var en gruppe, som var meget populær. Og jeg tror, at vi starter med at synge et par sange af deres. Og skulle I få lyst til undervejs at synge med, så er I meget velkommen. Ja, for nu har I jo fået varmet jer på kaffe og lidt kage og sådan noget. Så I må endelig bare springe ud i at synge, hvis I får lyst til det. Bag den grå muldmejn på guder, med sit blik mod havets blå, sidder den i bøn og vige, og mig hun tænker på. Visker palme suset ikke, syng mig tempels klokker ej. Kom igen, soldat fra England, kom igen til Mandalay. Kom igen til Mandalay, af flotiljens gamle vej. Husker du bagajens dunke, har en gud. Fuld af flyve fisk i leg, og hvor solen brød som torden, han bag i nabottens kaj. Lange læsen trækker sin herre, hjem i hoppende slingrende kær, gennem landet over marker, under sydens varme sol. Så lille æsel er værd at jage, spar dine ben, vi har langt igen. Haster vi med at komme tilbage, ingen vil vinke til os, min ven. Så bare tag det roligt, og giv dig god tid, vi når. Hør stille kirkeklokkers ringen, og spænd dig inden, vi når. Jeg har forladt og glemt mig. Jeg har slet ingen hast vores hjemvej. Så bare tag det roligt og giv dig god tid. Vi når det nok. Timen er nær, Tom, du lige. Timen er nær, min søn. Rejsen er langt, Tom. Da solen gik ned bag bjerget, og himlen var rød som blå, drækte han den, han elskede, nede ved bjergets fod. Timen er nær, Tom, du lige. Timen er nær, min søn. Rejsen er lang, Tom, du i skov, og jeg gik ind i. Der mødte jeg det flinke lille benzin. Jeg hørte først det dyb og dem ved sløften, så pustede det i bladene i grøften. Så så jeg fyren der på græssets grønhed, og sagde her vens, vi giver ingen skønhed. Han svarede roligt med en mænd i grunden. Når krølle spiller faktisk også pynte, når barmen har en søndag midt i morgen brug soldaten ud. Han rejste med sorg fra sin unge brud. Han var der afsted på deres bryllupsdag, og han tjente sin gang med sin land og sin plan. Åh, Maria vil hjem til dig. Maria vil hjem til dig. Jeg savner dig, du vil vise. Jeg savner dig her ved min side.
din kærlighed. Og jeg vil kun elske dig i evighed. Du, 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 du. Tak skal I have. Og så fik vi varme lidt, der var koldt at stå derude i dag. Så var det jo, vi tænkte på, når vi nu kendte Harald som den her spasmager, han altid var, så ville han sikkert sidde et eller andet sted oppe over skyerne og tænke, det er da mærkeligt, at I skal have en fødselsdagssang. Ja. Så vi har tænkt os, at vi springer ud i en lille fødselsdagssang. Hip hurra, det er min fødselsdag. Hip hurra, det er min fødselsdag. Det er min dag. Jeg kommer lang vejs fra. Sig nu pænt goddag til mig. Så er min dag, sådan er det min dag. Det skal man bare have, når det bliver okay. Jeg stemmer for, og ja, det er sikkert med dig. Hip hurra, det er min fødselsdag. Den hører lige til på sådan en dag som i dag. Og så er der jo også noget med filmen. Ja, det er der. Og nu har vi ikke et medley over Far til Fire filmens sange. Men vi har et lille medley over gamle film. Og der er helt tilbage fra din ungdom, Kjeld. Der er også lidt fra min ungdom. Der er også noget, som har relateret til Rudi med Far til Fire. Og så har vi også oplevet Rudi synge en af sangene til Haralds fødselsdag, og det var en meget, meget rørende sang, som vi aldrig glemmer, Rudi, hvor du står der. Ja. Men i det hele taget, så er der det pudsige ved det, at alle de sange, der er samlet her i det her lille filmmedley, de kunne faktisk godt forbindes på en eller anden måde med Rudi og Harald. Som du elsker, hvorfor går han bort? Det er en rigtig dag. Det er en ægtig dag. Sindet jo blød, ingen sko blød. Hvorfor skulle man have? Nej, det er en herlig dag. Slet ingen særlig dag. Men den er der glæde i hjert og jubler og grøn blive væk. Det er sommer, det er sol, og det er søndag. Alle er der er så glade. Smilet frem, det bliver dit ansigt, jeg så kønne. Alle fugle kan en glad melodi. De lyse sider skal du se. Dem skal du se. Jeg kan da hurtigt nævne tre. De tre du ved. Det er sommer, det er sol, og det er søndag. Smiler vær i solskins og søndags humør. Der er min nok her i verden. De lover en alt mellem himmel og jord. Men manden har den rigtige, som får pulsen til at slå. Det er ham, som man ved, at man aldrig kan få. Jordiske piger til alderet går. Den chance er der. Så de må hellere blive hjemme, hvor de bor.
lille frøken himmelblå. Når du føler hjertet slå, bør du straks til doktor. Spejder den nu nær. Åh, hvad skal han? Kurer dig. Det er det, doktor. Jeg er gal, så kom til mig. Spejder den nu nær. Doktor, hvad vil I råde mig til? Vær nu sød og rar. Jeg skal gøre præcis som du vil. Sæt den klar. Sæt de skæve hans sko. Lille frøken himmelblå. Og spring ud med blomster på. Sparyr af den dynne. Lille frøken himmelblå. Sæt de skæve hans sko. Og spring ud med blomster på. Sparyr af den dynne. Hilda, tusind tak. Jeg ved, I gør det her i dag først og fremmest af hjertet. Så af hjertet, tak. Kære alle sammen, det er stadigvæk en varm dag i Haralds minde. I skal blive her lige så længe I vil, og så længe der er kage og kaffe. Der er nogen, der er inviteret op ovenpå til lidt nærmere snak om prospekternes fremtid og sådan noget. Der vil være lidt bid mad også der. Men der er også til dem, der skal blive hernede, stadigvæk trak til mange. Så jeg vil bede dem, der er blevet bedt om at indfinde sig ovenpå, om langsomt at trække op ad trappen og gå ind i mødelokalet deroppe. For efter ommiddagen, det arrangement fortsætter så længe i Yorker her i Arena Nord, der er nok at se på. Indtil videre vil jeg sige, at jeg synes, det har været en varm dag på en kold oktoberdag. Det er stadig Haralds fødselsdag. Så får vi tak for i dag, og fortsat god Haralds fødselsdag.